lige inden den video her begynder, vil jeg lige sige, at jeg lavede en Twitter-profil. Så hvis I gerne vil have updates, før video kommer ud og så videre, jamen så må I meget gerne tjekke linket i beskrivelsen eller linket i slutningen af videoen. Mange tak. Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu et hverdagseventyr. I dag vil jeg gerne snakke om noget, som forhåbentlig mange kan lære af. Jeg har nemlig haft i lang tid et temmelig hårdt venskab. I hvert fald et venskab, der har været meget udfordrende. Så det er nok det tætteste på den her kanal nogensinde kommer på en storytime. Forhåbentlig. Vi starter lidt før det her venskab overhovedet eksisterer, nemlig i min 9. klasse. Jeg har lavet en video om det her, men kort sagt, det gik langt fra som jeg havde forventet i min 9. klasse. Jeg havde det ret hårdt. Der var i hvert fald en masse ting, som jeg ikke fik ud af min 9. klasse, som jeg gerne ville, på grund af lærer og så videre, men det har jeg lavet en video om igen. Så jeg var ikke den person, som græd, da jeg gik ud af 9. klassen. Jeg var den person, som fucking jublede og sagde, yes, endelig! Fuck det her sted her, nu tager jeg på sommerferie. Og så vidt jeg husker, var det en temmelig god sommerferie, for jeg har virkelig ventet længe på at bare sige fuck det her og ligesom starte forfra. Og det gjorde jeg ligesom ved at starte på en efterskole, for jeg har hørt mange sige, jamen det er så fantastisk at starte på en efterskole, fordi man får de her dybe venskaber osv. Og ja, det gør man også, no doubt. Så efter sommerferien, så startede jeg ligesom på den her efterskole. Og jeg kan huske, jeg synes den første uge, det var en ferie. Altså en masse mennesker at snakke med, okay mad, der var ikke rigtig nogen lektier på skolen, så jeg tog det som en ferie. Det kommer nok også tilbage til, at jeg synes min 9. klasse var så hård, så derfor var det noget helt andet det her. I hvert fald, en af de første personer, som jeg rigtig bliver venner med, det er en pige. Og vi har det meget sjovt, vi deler mange af de samme interesser osv., og vi har ligesom den samme form for humor. Jeg havde selvfølgelig også en roommate, men vi havde ligesom bare ikke helt de samme interesser. Vi havde heller ikke den helt samme form for humor, så vi kom ikke lige så godt ud af det. Men efterhånden, som det her venskab ligesom blev bygget op af, så lige pludselig så havde hun bare nogle off-dage. Og på det tidspunkt, der var hun ligesom den eneste ven, som jeg rigtig gad at snakke med, så jeg blev sådan lidt, jeg blev ikke deprimeret, men jeg blev lidt ked af det, fordi jeg havde ikke rigtig nogen at snakke med, fordi hele min selvtillid var ligesom smadret efter min 9. klasse. Og ja, jeg havde god selvtillid lige så start med, fordi der var sådan, yes, nyt sted og så videre. Men når man ikke rigtig får skabt andre venskaber end et, så bliver det noget hårdt at ligesom holde sig til andre. Fordi jeg følte lidt, når jeg var sammen med hende, jamen så havde jeg overskud. Jeg havde ikke rigtig overskud, når jeg ikke var sammen med hende. Så det var derfor, jeg blev sådan lidt, ked af det, agtig. Så hver gang jeg havde chancen for at være sammen med hende, jamen, så var jeg det. Problemet er bare med det, at når den person så ikke er sammen med dig, men er sammen med nogle andre, så tænker du bare, what did I do wrong? Og det er helt forkert at tænke sådan. Hvis du kun er sammen med den ene ven hele tiden, og ikke andet, jamen så på et eller andet tidspunkt, så bliver det også for meget, og det ved jeg selv. Fordi nogle gange har jeg brug for lidt alenetid, eller at være sammen med nogle andre. Så det er ikke derfor. Men det troede jeg dengang. Så derfor var det et meget svingende venskab, og derfor følte jeg mig mange gange udenfor. Hvad der så også er problemet, hvilket ikke er min skyld. Som jeg sagde før, så havde hun nogle gange nogle fuldstændig off-dage. Og hvad jeg mener med hendes off-dage, det var, at hun fuldstændig ignorerede mig en hel dag. Og det eneste svar, jeg kan give, det er mangel på overskud. Der var bare ikke rigtig noget signal for, hvornår hun havde mangel på overskud. Det var sådan lige pludselig, så var hun bare væk. Og det kommer tilbage til det med, at det er usundt at have et venskab, hvor du regner med den ene person hele tiden. Så efterhånden så fik jeg også andre venner, fordi jeg kan godt se, at det er et fucking problem. Og nogle gange, jeg ved ikke hvorfor, men så snakker hun ligesom ned til mig, som om jeg var mindre værd end hun var. Det var ligesom hendes undskyldning for, at hun ikke kunne være der. Så efter min efterskole, så begyndte ting ligesom at gå bedre. Fordi hun havde måske mere overskud til ligesom at snakke med mig. Der var på et tidspunkt, vi faktisk snakkede sammen en hel måned, tror jeg, altså hver eneste single dag. Det var i hvert fald noget nyt at have sådan et venskab, synes jeg. Fordi førhen, der havde hun meget udsving, og nu gik det ligesom meget bedre. Det var et rigtig sundt venskab, fordi hver gang vi havde problemer, så bakkede vi hinanden op og sagde, at det skal bare fortsætte at tro på det. Men det var nok også det eneste tidspunkt, vi ligesom var ligeværdige i det venskab her. Men på et tidspunkt sidste år, der krakelerede alting bare i en højere enhed. Hun snakkede ikke med mig i en hel måned. I en hel måned gad hun ikke at snakke med mig. Og jeg ved ikke hvorfor. Så selvfølgelig begyndte jeg at snakke med de venner, som jeg ikke havde særlig stort venskab med, og ligesom fik det forbedret igen. Så på det tidspunkt lærte jeg nok noget af det vigtigste. Nemlig, at jeg kunne klare mig selv uden hende. Så jeg begyndte at bruge mere tid på mine andre venner, og fik et rigtig godt venskab kørende med en af mine bedste venner, Jakob. Fordi jeg vidste ligegyldigt, hvor mange beskeder jeg så efterlade hende. Ligegyldigt, hvor mange gange jeg ringede til hende. Så ville hun ikke svare tilbage, før hun ville. Og det var ligesom også noget, jeg var meget træt af, fordi hun svarede aldrig tilbage på noget som helst, før hun ville. Så jeg vidste godt på det tidspunkt, det er venskab her derovre. Og så er der kun to ting. Har jeg misforstået det, eller er det hende, der har taget fejl? Og nu ved jeg med sikkerhed, at det er hende, der har gjort noget galt. Fordi jeg prøvede mit bedste, uanset hvad. Om jeg misforstod det, eller ikke misforstod det, så er det ligegyldigt. Fordi jeg prøvede mit bedste, og det er hvad venner forstår.
gode venner forstår. Så efter en måned eller sådan noget, så ringer hun op til mig igen. Og så fik vi en samtale. Og på det tidspunkt, der havde jeg desværre ikke ret meget overskud, for jeg ville så gerne sige til hende, hør her, det er ikke okay det her, men jeg fik ikke rigtig sagt det. Så næste samtale var nok den værste samtale, jeg nogensinde har haft med nogen person nogensinde. Fordi hvad hun så begyndte at sige i den samtale her, det var, jeg har min skole, jeg har faktisk ikke tid til det overhovedet. Hej hej, det var godt nok længere, men i forhold til, at jeg ventede hele måned på at snakke med hende, og så hun bare kommer ud med det der med det samme i anden samtale. Det synes jeg overhovedet ikke er i orden. Det eneste, jeg fik ud af det, var, at hun var meget stresset, fordi hun skulle både tage kørekort og skole. Men venner har man sgu altid tid til, efter min mening. Så der gik nogle måneder før vores venskab ligesom var nogenlunde på plads igen, aldrig som det var før. Jeg tog også hjem til hende her i juleferien, jeg kunne bare mærke, at noget var helt galt, fordi vi havde overhovedet ikke den samme form for venskabsconnection længere, fordi hun var på et helt andet niveau, end jeg var. Fordi hun tænkte kun på skole og tænkte i fremtiden, mens jeg var der, imens jeg prøvede ligesom at have det sjovt sammen med hende, men det gik fuldstændig galt. Så jeg tog hjem igen og var ligesom lidt i chok over, hvor meget forskel der var sidste gang, jeg var sammen med hende. Så jeg gav det tid og sagde, fuck det her, lad være med at tænke på det, nu har jeg en masse andre venner, jeg hellere vil fokusere på. Men her i påskeferien, der prøvede vi så at aftale noget igen, hvilket gik fuldstændig galt, fordi hun sagde til mig mandag, før påskeferien, at hun havde masser af tid, og at hun ikke havde nogen planer overhovedet. Og så torsdag før påskeferien, der kunne jeg overhovedet ikke komme i kontakt med hende. Og hun sagde til mig, at hun får svar onsdag. Så jeg blev sådan lidt, hvad foregår der? Jeg skal nok også lige huske at sige, at jeg aflyste en ferie sammen med min familie for at være sammen med hende, fordi hun sagde, at endelig hun havde tid osv. Jeg får så svar tilbage fredag, hvor hun så siger kort, at hun ved ikke, om hun har tid. Så spørger jeg ligesom igen, hvorfor at det er sådan et stort problem. Og jeg får ikke rigtig noget svar tilbage på det. Så jeg prøver at ringe og prøver at få svar, men der sker ingenting. Hun har fuldstændig droppet mig. Og det synes jeg er meget sjovt, fordi i vinterferien prøvede jeg ligesom også at lave en lille aftale, ligesom tage i biografen eller et eller andet. Og så sagde hun til mig, at hun skulle på campingtur. Men sjovt nok, så finder jeg ud af senere, at hun var sammen med sin veninde. Og hendes undskyldning var så, at de har aftalt i længere tid, at de gerne vil være sammen. Og der bliver jeg sgu sådan lidt... Det synes jeg ikke er okay. Og det sagde jeg også til hende. Jeg sagde til hende, at jeg synes ikke det er okay, og hun kunne ikke rigtig helt forstå det. Hun kunne godt forstå lidt af det, men ikke helt alligevel. Så sagde jeg, okay, fuck it, alle kan lave fejl. Men på trods af alt det her, så var jeg der for hende, da hendes veninde ikke var for hende. Fordi hendes veninde har ikke så meget tid til hende altid, men jeg er altid der. Men hun lægger bare meget mere vægt på hende, hun gør på mig. Så håber jeg på, at nogen kunne lære noget af det her, fordi det er meget vigtigt at kunne analysere ens venskab. Om det er fordi, du misforstår noget, eller om det er den anden person, som er noget galt med. I det her tilfælde var det mig, der ligesom offrede mig meget i forhold til hende. Og det kan man så stille spørgsmål til, om det er en fejl, eller det er fordi, man er en god ven. Jeg tager den anden, fordi jeg lægger vægt på, jeg gjorde mit bedste. Så jeg vil meget gerne høre, om andre har samme historie, eller har noget lignende. Det må der næsten være nogen, der har. I hvert fald må I meget gerne tabe et like, subscribe til mere, og så må I have en fantastisk dag. Hej hej.